Ice has me feeling like shit, but it's all worthwhile when the Wiggins are Hej alle sammen og velkommen. Det her det er så den her, og jeg har modtaget en pakke. Så er nu lidt min tur til at pakke noget op, og det er en spreadshirt, ligesom Kevin fik. Så ja, så den åbner vi den her. Ja, det tror jeg er den der muskel der. Så her. It's Melbourne, the best scene on the earth. Best sound such drugs and we're living it first. Turn Turn it down, no cunt. You better turn it up, and if they try to turn it off, tell them get fucked. Tuesday feel better, Wednesday looking bright, Thursday feel late, and Friday's tonight. So fuck work, fuck the mix, about the music. Listen to the der er musikvideo, og så har jeg valgt foran, og har bagpå. Der er mit logo så, og sådan eller. Det koster mig så 300 kroner, og det var så også for spreadshirt, der kom. Så ja, det var også sådan. Så ja, det er faktisk en rimelig hurtig unboxing der, fordi min kamera det vil løbe tør, men der vil komme nogle nærbilleder af den nu. Så tak fordi I så med. Hej. Melbourne Sam.